Hvor mange militær, totalt militær folk har de på vagt som dag? Ingen idé. De har 100. De kan jo ikke, altså lad os sige, de har 100. Det har de ikke. Det er jo, voldsomt mange. Mm. Men lad os sige, de har 100, ikke? Ja. Med maskinegevær. De kan jo ikke spraye så mange mennesker ihjel. Det kan de jo ikke. Nej, det kan de ikke. Der vil jo være nogen, der kommer igennem. Altså hvis alle bare giver 100% liv for holdet, ikke? Ja. Det er sygt. Man kan lide, når der kommer med en medkit eller noget shield, så det kunne lækkert. Jeg er nok. De der militære folk, de skider dem bare, så kommer der bare blå tal overhovedet på dem. Ja, præcis. Just built. Der vil være serverlag i Nevada der. Ja. 2 millioner mennesker, der var samme server. Bare bygger på én gang. En autosniper, hun ramte 20 skjold. Og der er ikke særlig mange droner, der er taget endnu. Hvorfor rammer de det af? Oh shit. En nok. En her, der er meget low. Super low. Jeg har kun den her. Han død. Nice. Den ene om. Der er en low. Der er en har 20 HP. Jeg kommer lige en mini. Den anden også low. Ja, kan du rip? Du skal nå. Vent lidt. Kan jeg nok bruge den her? Kan du lige rest mig, så kan jeg bruge chokket. Ja. Jeg tror, det var ham der. Okay, kæmpe skæld. Okay, han er ikke der. Au. Den gjorde ondt, den der. Hvad er den her? I dag er den sådan af mig. Shit. Et HP. Nu har han low også. En nok. Jeg har legit et HP. Er det en med dig? Her. Ja. Hello, motherfucker. Nice. Min box. My box now. Det var faktisk min på forhånd. Okay. Oh, fuck, what? Den er for mig. Okay. Okay, I'm over. I'm over, Rick. Okay, de er begge på mig. En er skaldet. En. Der er en low begge. En nok. Nice. Easy claps. Ui. Ja. En var ned. Nej, er det misser det skud der. Han er så low. Ja, det er min. Fuck, han kunne. Det er min, det der. Hvad er der, man? Ja, den anden, der er low. Han stod der. Nej, jeg troede ikke, han var død. Han havde 40 HP. Ej. Han den sidste? Ja. Ej, ham kunne godt have fået, hvis jeg bare havde vidst, at han døde. Jeg troede ikke, han døde fall damage. Nå, jeg missede et par skud på ham der. Det var rigtig dårligt. Det er 100% min. Kom igen, Kune. Yes. Det er skuffet. Der er nogen, der lander der. Jeg lander nede på isen. Der er ikke nogen, der lander der, Kune. Er det ikke? Nej, vi flyver alle sammen langt. Ah. Vi flyver alle sammen frosty. Det er bare dig, der er... Mig, der er kæmpe dårlig. Fuldstændig retarded. Mhm, det er mig. Til gengæld lander jeg mellem 2 og 3, så jeg farmer dem bare lige. Hver nok. Jeg var lige tændt bålet bare for det lyder, men jeg tænkte, det kan godt være, at jeg kommer til at bruge det. Ja, true. Fortbyten er her, den lige sidder i nogen træet. Nice. En heil kønne. Er der nogle våben herinde også? Ja, der var en kiste siden af den der. Ja, der kan nemlig være, der plejer at være 60 stykker eller sådan. Han har en gun. Nice. Ja, altså det er tid til, jeg går heavy mode. Ja. You go, girl. Så lader jeg være med at have noget spray med. Det har også været, så hvornår fanden har man brugt det? Lort og hook, det her. Shitsenhausen. Mhm. Kæmpe Shitsenhausen. We call it Manchester United, where I'm from.
Altså, jeg tænker det samme, men jeg siger ikke så højt, sådan nogle ting højt. Eller det gør jeg nogle gange. Ikke når jeg optager. Så skal jeg passe på. Men hvis man bruger 80 millioner på Maguire, ikke? Og man synes, at det var alt for dyrt at købe Van Dijk for 75, så er man et shit house. Ja, ja, okay, ja, ja. Kom over på dronen. Okay. Jeg kan loade ind med mig i dronen. Spiller du på low, bare for at kunne se lamaer? Nej, dog ikke. Men lad os lige hoppe på den. Okay, og den drone! Få et drone over salt. Jeg synes, jeg markerer for meget ting, men det kan jeg da godt se, det ikke er, ikke? Jamen, det er jo sådan midt imellem to droner, og så tænker jeg bare, at det var den anden, af en eller anden grund. Skulle du ikke, hvis den ikke er loadet ind, Gønne? Det kan godt være, at... Ja, det ved jeg ikke nu, fordi... Yes, ja... Godt hører du, det er dig, der er galt på den, ikke? Ja. Jeg skal forbi dig! Fæn nok. Han er ikke med skjold. I det. Hvorfor så? Har du ikke engang blevet ramt? Nej. Hvordan fanden er du ikke blevet ramt? Okay. Det er de skyer fra... Jeg kan ikke se, hvor det er fra, at det er, at de skyder. Åh, oh, min busrøg. Yay. Og vi tog ind til igen. Jeg kan ikke finde noget at droppe på din. Nej, det kan jeg heller ikke. Det skal du gøre. Og tilbage på os! En nok dog. Han er død. En af 150, ham til venstre. Ja, de prøver at skyde mit lort ned. Okay, de ramte mig der. What? Okay, hvorfor de skræmme mig gennem bygningen? Det var det der. Åh, det var min sidste raket. Okay, mini. Okay. Der er ingen ved mig. Ja. Prøv at holde øje med ham den anden. Jeg har intet liv. Jeg har hide. Nice. Okay, jeg har ikke hide noget svar. Jeg har hide. Hey, low. Jeg er også mega low. Ja, det er også. Hey, nok. Nice. Sidste, han er bare high ground. Ja. Han har ramt på skjold. Ja, jeg sidder lige og bullet lidt. Hvor er det? Nej, jeg kan ikke. Hvorfor kan jeg ikke sætte? Jeg kan få high ground, hvis jeg er. Prøv. Vildt. Nice. Puh-ha. Det var lidt små intense sidst der. Nemt! Kæmpe nemt! Nok det nemmeste i hele verden det her nu, Fie. For at gå til det her spil. Med hvor mange kills? 7. 1. Brasil? Hvad? Brasil? Åh... Oh. Næste musen. Jeg og kommer han lige. Han er kat. Han er en combat, og jeg har to AK'er. Så det bliver sådan lidt... Spændende. Det virker. Det er godt lige at pikke af sig med en gang. Ja, nemt. Jeg tager assisten på den der. I need it. Nice. Du synger sgu godt nu, fordi det er lilla vending, lilla combat. That's the rule, så han blå en her vej. Næsten kom frisen like dizzle jizzle. Nu får du den combat, du misser i starten. Så det er voice back. Åh, jeg hulter. Nu får du den vej. Jamen sådan er det, når man lige kommer i puberteten. Som 22-årig, det er hvad der sker, ikke? Det er, altså jeg venter stadig. Jamen det er det. Min stemme lyder stadig som en, der venter. En, der er beregnet til cartoons. Er ikke det, du siger? Jamen, det er den virkelig. Jo, jeg burde lave det, fordi det er sådan nogle sking og skrigende stemmer alle sammen. Han er gulddigel. Yeah. Ikke for at blære, men vi ikke kan få vildt. Mig og alle gutterne sætter gang i. Jeg holder kæft.
Lad være, kvinde. Lad være med at holde kæft. Ej, jeg overgår ikke lige. Kvinde, ej, giv det... et nummer. 22. Åh, Nørrebro. Det er 21. Hvad siger du, 22? Du sagde, at jeg skal give dig et nummer. Nu kan jeg dig et nummer. Wow. Gardi! Ej, der blev jeg gardi nu. Kvinde, vi er den forkerte vej. Det er faktisk rigtigt. Vi skal have droppet. Droppet, det er langt ude i skoven. Ja, det er lige ude for skoven. Ah, okay. Droppet, det er lige ude for skoven. Kønne, det gør vi. Jeg ved ikke, om jeg har lyst til at være med alle de heavy sniper egentlig. Man glider sygt langsomt her, den her, synes jeg. Og han holder bare i bunden. Lad mig da være. Han er bare knocked. Beach. Kæmpe beach. Bitch ass, motherfuck bitch ass, man. Han har en vinde lastet. Han må have snakket en gang, ham der. Ja, de er low begge to. Det er jeg også. Jeg tror, han gik derovre. De er low begge to. Det var ham, jeg fik over på... Oh my god. Måske det er min drone. Ja, der er ikke nogen sige ting. Okay, oh my god. Hvor fanden får han et våben fra? Ej, det er åndssvagt, det der. Bliver det endnu en stille og rolig starter? Ja. Skal lige være en af jer på dør? Ja. Ja. Det er lige også det. Er han dø? Hans ven kommer lige. Han er bare lasert. Okay, han er sgu ikke default ham her. Oh shit! Han er hans combat ham her. Nej, han er ikke. Han har en del ham der. Han er død. Kom her. Hallo. Nå. Nice. Han er lige midt af faktisk på. Han ramte 70 skørt. Han. Ikke helt. En af grunden tog han ikke forholdt dem, synes jeg. Somehow. Jeg burde ikke sådan have dem her op. Jeg prøver lige at holde to af dem her. Der var en her også. Men jeg er et levende bevis på, at man ikke behøver at holde en sniper for. Ja, du cutter ud igen, det lyder heldigt, så jeg ved ikke lige, hvad det er, du beviser. Jeg er et levende bevis på, at man ikke behøver at holde en sniper for at blive sniped. Det er rigtigt. Hvad sidder du? Min trap gjorde. Okay. Jeg er lige ved siden af. Han er low. Han er low. Nice. Har du også to? Ja. Tager du den der? Ja, så vi har fem nu. Okay, skal vi... Okay, sidst, jeg sådan taler sidst, hvis det er, vi kommer dertil. Så fuck lige meget, om vi vinder. Vi prøver lige at kaste 5 airstrikes, se hvad der sker. Ja, men skal vi ikke... Oh! Eller ikke. Jeg vil med at bandere. Jeg tager lige det der minis med. Okay, så har jeg 2, og du har 2. Kan jeg få en mini? Ja. Vi har bare sådan edit kamp her. En skaldet, en knocked. Nice, var det ham under mig? Ja. Der er en anden, han er også nede under mig. Ja, samme sted. Der var han ikke for at lukke til rest. Fed. Nice. Uff. Og der er landet. Og du lander lige på nogen, okay. Ja, men jeg kunne se, at han havde lukket op her. Ja, der var folk på begge sider. Han død. Han der var low? Ja. Sockerskin? Yes. Der er flere lige ved. Kønne, er det tid til airstrike? Hvor skal I? Ej, vent lige lidt. Jeg følger nogen lige med mig her. Kaster du? Nej. Jeg kaster en. Lige sådan. Nå, flyg kønne. Wait, what? Jeg blev kraftet min opdagen af dem. Ja, jeg kom til at arrest dig her. Wait, what? Book happened. Jeg tror du er nok i dig, Airstrike. Nej, det var en anden attack. Du stikker mig nok hende. De er selv fast her. Åh, oh, de ja. Den ene har ramt hans skjold, den anden har prank. Han er nice, kønne. Det er selvfølgelig lidt uheldigt. Så rebooter du mig bare med din special pick.
skal... Er det en, der vinde? Ja. Jeg mener, du kaster alle sammen. Der er sådan en. Jeg havde to nu. Det er sådan. Bare helvede, det er selvfølgelig rigtig uheldigt. Oh fuck, jeg bliver læst af begge hold. Oh my god, for begge hold, der skyder op efter mig. Ja, var det uheldigt? Det var begge hold. Det er ikke et andet sted at lande, end at lande på. Nej. Ja. Kastet to, og der gik en af dem, der ramte overhovedet. Nogle personer. Jeg blev knocked af en. Jeg blev ramt 150 af fucking airstrike. Airstrike er bare det sidste, man dør til, fordi det er lort. Ah, det er lidt ærgerligt. Det var da lidt sjovt. Det var sjovt, jeg fucking synes, det var. Åh, jeg synes, det var meget sjovt. Gør det? Nu er fedt nok. Der er strike. Nu er fedt.